der har vi stillet op et lille skuespil med hensyn til, hvor heldig man kan være, men også, at det er vigtigt at bevare roen og have nogle små kort i ærmet, når det egentlig gælder. Sigga. Og vi vil godt nok heldig, det er, når du kan lide, at du ind i Giv mig en penge. Giv mig pengene. Nej!